Tak for det, Bettine. Vi har besøg af det danske landshold i grill, og her står en af de danske landsholdsgrillere, Søren Åbenhus. Ja. Hvad har du derinde under hatten? Jeg har spare ribs, der er citrusmarineret, og så har de fået sådan en rub her, og som de har marineret i 2-3 timer. Og så er de så grillet i 5-6 timer ved røg og damp, 110-20 grader. Så. Og til sidst, den sidste time, der bliver de marineret i en sovs, der er baseret på ananas og tomat og løg og hvidløg og sager. Og det er dem, du skal optræde med. Hvad regner du med, de her spare ribs, de kan give dig? Jamen, vi skal i hvert fald op i top 10, og allerhelst top 3, det er helt sikkert. Det håber vi på. Så... Det er godt. Ja. Det er godt. Held og lykke. Tak skal du have. Og alle opskrifterne ligger jo på Aftenshowets hjemmeside. Stig, du har været til landsholdskaptajn. Du har jo været til VM i grill før, ikke som deltager godt nok. Hvad er det, I har i vente? Jamen, det kan sammenlignes med Roskilde Festivalen, og så bare barbecue på steroider. Det er fuldstændig sindssygt. En kæmpe festival, simpelthen, hvor det handler om mad og hygge og have det sjovt sammen. Er det så kuglegrill, de træder op med, eller er der forskellige varianter der? Nej, det er tværtimod. Jeg tror, vi er de eneste, der stiller op med en helt almindelig husholdningsgrill. De andre, de har grill, der koster millioner af kroner, og med 24 karats guldfælge og tv indbygget og alt muligt, så vi er meget ordinære i den sammenhæng. En grill til 1 million? Ja, det er helt vildt. Der er espresso-maskiner og kabel-tv og alt i den. Det er fantastisk at se. Og hvad regner du med, at I kan komme hjem med? Hvad er målsætningen? Målsætningen, det er nogle top 3-placeringer. Så er vi rigtig, rigtig glade. Det er et meget, meget højt niveau. De er jo topprofessionelle, dem vi kæmper imod. De rejser rundt fra by til by i USA hele året. Er amerikanerne, er det de store favoritter, fordi de laver barbecue konstant? Ja, de har jo opfundet det, ikke? Det er jo en urgammel tradition for dem, og de er bare lidt foran, men vi kommer med en helt ny smag, en nordisk smag, som vi mener kan imponere. Jeg vil bare ønske jer held og lykke ved VM. Det var en fornøjelse, I var her i dag. Tak skal du have. Nå, Sisse. Nu er der snart påskeferie. Ja, det bliver skønt. Det dufter godt, det her. Vi holder påske